Pia, du og dine kolleger har været i gang i TRIPS-projektet i et stykke tid. Kunne du sige noget om, hvad er det egentlig går ud på? Ja. TRIPS-projektet er et 3-årigt forskningsprojekt, som har fået nogle penge fra Arbejdsmiljøforskningsfonden til at undersøge sammenhængene mellem trivsel, produktivitet og selvledelse i det moderne arbejdsliv. Og det, der er vores opgave, eller det vi har fået penge til at undersøge, det er, hvordan vi kan skabe nogle nye måder at tale om, nogle andre teorier eller en teoretisk ramme for det organisatoriske element, der er i selvledelse i den her sammenhæng. Hvad er det, der gør selvledelse så interessant for os i dag? Selvledelse, det er jo dybest set, kan man sige, at selvledelse er interessant, fordi det er utrolig udbredt. Mellem 50 og 80% af arbejdsstyrken i Danmark rapporterer, at de oplever deres arbejde som selvledende. Og det betyder jo, for vores perspektiv, at selvledelse ikke er et individuelt fænomen. Selvledelse, det er et organisatorisk fænomen. Altså at man som virksomhed er nødt til at forholde sig til, hvad sker der dynamisk i virksomheden, når mange medarbejdere er selvledende. Hvad betyder det egentlig, at I ser selvledelse som et organisatorisk fænomen? Vi taler om selvledelse som et organisatorisk fænomen. Har det nogle helt særlige konsekvenser for, hvordan vi kan arbejde med at analysere selvledelse? Normalt, når man har arbejdet med selvledelse, så ser man jo, eller har man set på det, som nogle mennesker, som har nogle særlige kompetencer til at styre eller ikke styre deres egen selvledelseskompetencer. Så de måske kan få nogle problemer, hvis de ikke er gode nok til at sige nej til opgaver, og derfor kan få stress og skal på et kursus og hjælpes til bedre at kunne forvalte det ansvar, som man har. Det er ikke vores blik. Vi siger ikke, at det er interessant. Vi siger sådan set bare, at der er tale om en anden dynamik, når der er mange selvledende medarbejdere. Og helt konkret, så kan man måske tage et eksempel fra vores empiri, hvor på en skole, hvor lærerne er i gang med at lave fagfordeling. Og så siger den ene lærer, da vi spørger ind til, hvordan det her fagfordeling det foregår, så siger at der er altid nogen, der hvert år får vredet armen om på ryggen, og måske ikke får de opgaver, som de har mest lyst til at have. Mm. Fordi, siger han så, det handler om at få geschæften til at gå op. Mm. Det der jo så i den sammenhæng af vores pointe, det er, at selvledelse er altid et organisatorisk fænomen. Forstået på den måde, at du leder ikke dig selv i sådan et vakuum i forhold til, hvad jeg har lyst til og hvad jeg ikke har lyst til. Du leder dig selv i forhold til noget arbejde, som du er ansat til at varetage. Det betyder så også, at vores blik på mennesket ikke er et blik på mennesket som sådan en fast og stabil størrelse. Vores blik på mennesket er et blik, hvor vi ser på mennesket i organisationen, hvor mennesket eller medarbejderen hele tiden bliver skabt af og skaber virksomheden i de måder, som man arbejder og færdes i virksomheden på. Altså der er et dynamisk forhold mellem de to ting. Pia, I siger jo, at I arbejder på det her organisatoriske niveau, og på den anden side, så sidder du også og siger, at hele værdiskabelsen, det tager udgangspunkt, at det skabes af den enkelte medarbejder i den enkelte medarbejders forhold til de vilkår, der er. Hvordan kan det hænge sammen? Jamen, det er jo et rigtig godt spørgsmål, og det hænger jo så sammen på den måde, at det er ikke mennesket som menneske, men det er menneskets menneskelighed, der er det interessante, når vi arbejder med selvledende organisering. Og menneskets menneskelighed er interessant, fordi arbejdet eller værdien skabes i det udtryk, arbejdet kan få, fordi det er et menneske, der arbejder med det. Altså fordi medarbejderen er i stand til at skønne, er i stand til at bruge faglig viden på nogle tilsyneladende forskellige cases eller sager, og kan finde på nye ting, kan starte forfra, så kommer værdien og arbejdet jo individuelt til udtryk. Men udfordringen for organisationen og for lederen er jo stadigvæk at få mange menneskelige udtryk til at fungere. Så derfor er vores blik, vores optik på selvledelse, er simpelthen ikke på det enkelte menneskes selvledelseskompetencer.
Det er der nogle andre, der arbejder med. Og vi siger ikke, at det ikke er vigtigt, men vi siger bare, at det ikke, vores optik ligger simpelthen på et andet aggregeringsniveau. Og det kan man sige, medarbejderne, eller medarbejderne, de bliver en slags vægter, forstået på den måde, ikke vægter i den gammeldags forstand, men de bliver vægter på den måde, at de hele tiden balancerer. De skal hele tiden balancere og vægte, jamen overholder vi de faglige standarder, der er nødvendige. Sørger for at tilføre resultater til virksomheden på en fornuftig måde. Har jeg det godt med det? Og det er jo en anden central ting, når det nu er det menneskelige udtryk, der bliver vigtigt i min selvledende organisering. Det er, at mennesket er produktionsressourcen. Det er det, at vi kan lave de her skøn og vurderinger, som gør, at virksomheden den kan fungere. Og det betyder jo så igen, at medarbejderen har ansvaret for at holde produktionsressourcen ved lige. Altså medarbejderen bliver ansvarlig over for sin egen trivsel. Og når trivsel i den sammenhæng bliver vigtig, så er det jo fordi, at medarbejderen altså produktionsressourcen er medarbejderen selv, og medarbejderen skal så sørge for at være selvmotiveret, og skal sørge for at være interesseret i virksomhedens ve og vel, og skal samtidig tage vare på, at man ikke får stress og ikke brænder ud. Og det, man kan sige, det er det, der er det særlige eller det anderledes fra det sådan mere jordnære indflydelsesbegreb, altså at man har indflydelse. Det, der er det anderledes i forhold til selvledelse og indflydelse på arbejdet, som vi ellers har arbejdet meget med, det er, at der er et krav, sådan et iboende krav, når vi arbejder med selvledelse, om engagement. Når så vi har selvledelse, så bliver det jo på sin vis medarbejderens eget ansvar at gøre arbejdet spændende. Så det vil sige kravet om, altså der ligger et dobbelt produktivitetskrav på medarbejderne. Fordi hvis ikke arbejdet er spændende, hvis skyld er det så? Ja, så er det jo medarbejderens skyld. Fordi det er jo medarbejderen, der selv et langt stykke hen ad vejen får lov til at tilrettelægge sit eget arbejde. Og derfor kan man sige, at motivation, når vi arbejder med selvledelse, det bliver sådan et eksistentielt anliggende. Altså det bliver noget, jeg vil gerne være motiveret selvfølgelig som medarbejder. Det vil de fleste i hvert fald. Men jeg skal også være det. Og hvis jeg nu ikke har lyst til at være, altså hvis jeg nu ikke føler lyst i forhold til mit arbejde, jamen så er det også min egen skyld. Så hvad har I i projektet i virkeligheden stødt ind i, at ledere gør for at få overblik over det her, og hvilke redskaber kan de i virkeligheden bruge? Det man som leder jo selvfølgelig, vil jeg sige, kan gøre, det er jo, at man er nødt til at prøve at kunne rumme den her meget, meget komplekse arbejdssituation. Altså det nytter ikke noget at prøve at simplificere det. Det nytter ikke noget som leder at sige, at det handler alt sammen bare om, at arbejdet er spændende nok. Fordi det er simpelthen for stort. Altså det er for komplekst til bare at kunne affærdige på den måde. Så det handler om, i første omgang så handler det om, hvordan vi tænker om de vilkår, medarbejderne skal arbejde under, og den rolle, man har som leder. Og have nogle andre begreber, som hen til at tænke om det med. Hvilke begreber kunne det være? Vi har fundet på 3 nye begreber. Fordi det vi kan se i studien, det er, at der er nogle særlige logikker. Og jeg skal måske lige sige, at vi tager jo sådan set afsæt i sådan det helt traditionelle inden for organisationsteorien, at arbejdet, det bliver, at man deler arbejdet, og så prøver man at koordinere det. Altså man har en hel masse arbejde, der skal laves, og så prøver man at dele det ned i enten nogle mindre funktioner, eller nogle forløb, eller et eller andet, og så bagefter, så skal man så have det styret, sådan at vi får den samlede arbejdsydelse leveret i sidste ende. Og det har man traditionelt brugt nogle særlige kontrolmekanismer til at gøre, som for eksempel direkte overvågning, hvor lederen kommer og tjekker, har man gjort det godt nok, eller gensidig tilpasning, hvor medarbejderne imellem hinanden prøver at finde ud af, hvem gør hvad, og så har man forskellige former for standardisering. Det vi kan se, det er, at den type koordineringsmekanismer fungerer og virker stadig i virksomhederne, men de virker samtidig med nogle andre. Og de andre, det er så dem, vi prøver at give sprog til, sådan at man som medarbejder og som leder kan forholde sig til det her mere
flydende, dynamiske, fragmenterede, som selvledende organisering udfører. Og vi har så 3 hovedbegreber, vi arbejder med. Og det første, det er passion, hvor vi siger, at passion, det koordinerer arbejdet gennem den engagerede involvering, som medarbejderne indgår i deres arbejdsrelationer med. Så har vi kunden, og kunden koordinerer arbejdet gennem viden eller anvendelse af viden og kompetence i forhold til at skabe kvalitetsmæssigt tilfredsstillende løsninger. Og resultat koordinerer arbejdet i forhold til eller i relation gennem arbejdskobling til virksomhedens præstationer. Det vil sige, at vi har sådan set en balance eller en balanceringsmodel, hvor vi har en måde at koordinere arbejdet på, som er i forhold til passion. Hvad har jeg lyst til? Føler jeg, at mit arbejde giver noget til mig? Får jeg en arbejdsmæssig identitet, som jeg er interesseret i som medarbejder? Er vi i vores arbejdsgruppe, fordi det er også et socialt begreb, er vi i vores arbejdsgruppe glade for? Føler vi, at vi skubber hinanden, at vi er der for hinanden, at det sociale fungerer? Det er sådan en. Så har vi kundedimensionen, som handler om den faglighed, den måde, man er i stand til at løse arbejdet på, den stolthed, der er i arbejdet. Det er jo i virkeligheden et begreb, der rækker ud over virksomheden, fordi det meget ofte også er knyttet til en særlig uddannelse eller en særlig professionslogik. Og den sidste koordinerer sig arbejdet i forhold til de resultater og præstationsmål, som man har i virksomheden. Og de her forskellige logikker, de fungerer jo så samtidig. Også nogle gange i samme sætning, kan man sige, i virksomheden. Så man kan jo hele tiden tale arbejdet frem på nogle måder, hvor man siger, at det her det er en faglig forsvarlig løsning, og det er den eneste måde, vi kan levere tilfredsstillende borgerservice på, for eksempel, hvis vi gør tingene sådan og sådan og sådan. Og så kan man så samtidig sige, at det er ikke muligt, fordi loven siger sådan og sådan, og der er de krav til vores produktivitet, og vi har jo slet ikke de her ressourcer. Så det overblik over de her dimensioner gør det muligt for ledere at positionere sig i forhold til de udfordringer, de har, når medarbejderne er selvledende? Ja, altså det vi oplever, det er, at nogle ledere, nogle virksomheder, der er lederne i højere grad i stand til at skabe måder at få de her forskellige logikker til at være i den samme verden på. Fordi problemet opstår jo selvfølgelig, hvis det er, at det knækker på en eller anden måde. Ikke? Altså hvis medarbejderne de holder faglige møder hele tiden, fordi de er så optaget af deres faglighed, at de glemmer, at der skal produceres resultater for virksomheden. Eller hvis medarbejderne har så meget individuel investering i et arbejde, at de glemmer både kolleger og alt muligt andet, og bare kører derudad, fordi jeg synes, det her det er sjovt, og så er det sådan set ligegyldigt, om det producerer resultater, om det er fagligt forsvarligt eller interessant for nogen. Jeg kører bare derudad. Og nogle virksomheder er simpelthen bedre til at få skabt et eller andet, der kan samle de her dynamikker på den ene side, og så på den anden side også at være relativt pragmatiske i forhold til, at selvfølgelig er de her ting på spil hele tiden. Det er sådan set ikke et problem. Altså, det er jo et vilkår, vi har alle sammen, at der hele tiden er mange forskellige interesser, der skal afvejes og prioriteres i forhold til hinanden. Og det der jo så er finten, det er jo så for lederne at være i stand til at spotte, jamen, på den ene side, hvad er det for en særlig balance mellem de her logikker, der er nødvendige eller der er givende i vores sammenhæng. Altså kunne analysere det, ligesom man har brugt alle mulige andre begreber til at analysere sin organisation med. Så brug dem til at analysere med. Så hvordan ser det ud? Hvordan opfører vores medarbejdere? Så hvad er det for nogle måder, de helst vil tale om tingene på? Hvad er det, der altid bliver talesat som problemer? Og så på den anden side at have nogle modtræk. At hvis det er, at tingene kører for langt ud, og der kender man, altså det er jo ikke noget nyt i, det er jo ikke raketvidenskab. Altså man kender jo teambuilding-øvelser, og man kender jo, man ved, hvordan man laver nogle andre performance-målingssystemer. Så dybest set så handler det jo om, at medarbejderne, der jo i selvledende organisering har et kæmpestort ansvar, får et kæmpestort ansvar for virksomhedens ve og vel, jo også bliver taget alvorligt i den sammen.